Velkommen til video nummer 17 i kemi på C-niveau. I den her video der skal vi snakke om syre og baser, amfolytter og tage hul på syre-basedelen i kemi på C-niveau. Så vi skal kunne identificere syre og baser i reaktioner, opskrive syre og basers reaktioner med vand, skal vi kende til amfolytter og kende til forskellen på stærke og svage syre og baser. Så en syre-base-reaktion er lidt simpelt sagt en reaktion, der handler om H+-ioner. Ud fra definitionen af en syre og en base, der kan man se, at en syre er defineret som et stof, molekyle eller en ionforbindelse, der afgiver en H+-ion i en reaktion. Modsat er en base defineret som et stof, molekyle eller en ionforbindelse, der kan optage en H+-ion i en reaktion. Og de her H+-ioner, de er altså så vigtige for syre-base-reaktioner, at vi også har givet dem et specielt navn, så H+-ioner bliver kaldt for hydroner. Kigger vi på et eksempel på en syre-base-reaktion, så kunne det være dette eksempel, hvor vi har salpetersyre, vi putter sammen med ammoniak, og det reagerer med hinanden og danner nitrat og ammonium. Kigger man ned i reaktionsskemaet, så kan man se, at her fra salpetersyren, der i reaktionsskemaet bliver der ligesom overført en hydron hen på ammoniakmolekylet, som så gør, at når vi gør det, så får vi altså en nitration og en ammoniumion ud af det her. Det betyder, at hvis man bruger definitionen på før, så er salpetersyre hent fra navnet en syre i den her reaktion, og ammoniak er en base i den her reaktion. Som man kan se, så vil man så også, hver gang man har en syre i en eller anden reaktion, også altid have en base, fordi at når man afgiver en hydron, skal der også være noget, der optager en hydron. Vand spiller en meget særlig rolle i syre-base-kemi, da de reaktioner, vi altid kigger på, de altid foregår i vand, og man kender også fra laboratoriet, at syre og baser er typisk nogle stoffer, der er opløst i vand. Så derfor der skal vi kigge på både syre og basers reaktioner med vand, og de er også altid ens, fordi hvis man har en syre, der reagerer med vand i en eller anden syre-base-reaktion, det kunne være igen salpetersyre, vi nu får til at reagere med vores vand, så vil vi se, at vi får dannet nitrat, og vi får dannet de her H3O+-ioner, som hedder oxoniumioner. Igen kan vi se, at salpetersyre er en syre, det betyder, at den afgiver en hydron, denne her gang til vandmolekylet, og vandmolekylet bliver så til oxonium, og salpetersyre bliver til nitrat. Det betyder, at igen kan vi identificere, at det er salpetersyren, der er syren, og vandet er base i det her tilfælde. Og hvis man havde en hvilken som helst anden syre, så ville den jo også være karakteriseret af de samme egenskaber, nemlig at den skulle afgive en hydron hen på vandet, og vandet ville så blive til oxonium. Selvfølgelig ville det så være en anden syre, man havde her, og det ville være en anden sådan syrerest, man fik her. På samme måde kan vi også kigge på baser i vand. Vi kan tage ammoniak, der reagerer med vand. Det laver så ammonium, og det laver OH-ioner, som hedder hydroxidioner. Her kan vi så se, at det er det modsatte, der sker. Ammoniak var jo en base, så den optager en hydron. Hvor kan den optage en hydron fra? Det kan den fra vand. Og vand bliver så til hydroxid, og ammoniak bliver til ammonium. Så det vil sige, at her er det altså vandet, der er syren, og ammoniakken, der er basen. Så de her to reaktioner vil jeg kigge på. Med syre i vand og baser i vand, der har vi lagt mærke til, at i begge tilfælde, eller i hver sit tilfælde, der kan vandet enten reagere som en syre eller som en base. Og stoffer, der kan både være syre eller baser, kalder man for amfolytter. Et rigtig vigtigt eksempel på en amfolyt er som sagt vand, så det betyder også, at hvis man har vand, der reagerer med vand, altså bare et glas rent vand, så vil der også der ske en syre-base-reaktion, hvor man altså det et vandmolekyle vil afgive et hydron hen til et andet vandmolekyle, og så man får dannet noget oxonium og noget hydroxid ned til vand. Så det vil sige, at når man har et helt rent glas vand, så har man faktisk også en smule af den her reaktion, der sker, så man har altid nogle ioner, der ligger nede i ens vand. Oxonioner og hydroxidioner. Så den her reaktion foregår altid, så der vil altid være de her til stede, og det er altså sådan, og det bliver vigtigt senere i en anden video, at der vil altid være et bestemt forhold mellem, hvor mange oxonioner og hvor mange hydroxidioner man har nede i en opløsning. Lige meget om det er rent vand, eller om man har en syre i vand, eller en base i vand, så vil det altid gælde, at koncentrationen af de her OH-ioner gange koncentrationen af oxonionerne,
Det giver altid det her tal 10 minus 14 mol i anden liter i anden. Så skal vi snakke lidt om forskellen på stærke og svage syre. Og forskellen på stærke og svage syre er meget kort fortalt, at der er forskel på, hvor meget, at hvis man har en masse syre molekyler opløst i noget vand, hvor mange af dem, der reagerer med vandet og danner de her oxonioner. Så det er det, man kalder styrken. Vi kigger på to eksempler, salpetersyre og etansyre. Så en stærk syre kunne være eksemplet her, salpetersyre, som vi har kigget på. Det reagerer med vand, laver nitrat og oxonium. Tegn op på den her måde. Der er vel salpetersyre sådan her ud, vand, nitrat og oxonium. Så hvis man prøver at forestille sig, at man har et bager, hvor man hælder sit salpetersyre ned i vandet, og vi forestiller os, at det gør vi. Og så inden at den her reaktion begynder at starte, der har vi jo så nogle salpetersyre, molekyler, der ligger ned i vandet, og vandet ligger så udenom her og opløser stoffet. Så snart den her reaktion så går i gang, så begynder de her salpetersyre molekyler jo, de begynder at smide nogle af deres hydroner hen på nogle vandmolekyler. Det var det, der betød, at de var en syre. Så det betyder, at vi får dannet nitrationer, som vi har her, og oxonioner. Og det, som så er særligt for stærk syre, og så også salpetersyre i det her tilfælde, det er altså, at alle de molekyler, vi har, her har vi tegnet 5, alle 5 salpetersyre molekyler, de laver den her reaktion. De bliver alle sammen omdannet til nitrat, så hvis vi tæller herover, så kan vi se, at vi har også 5 nitratmolekyler her, og vi har så også fået omdannet 5 af vores vandmolekyler til oxonioner. Det er altså en stærk syre. En svag syre kunne fx være etansyre eller eddikesyre, som ser således ud. Reagerer med vand, så smider etansyren i hydronen hen på vandet, så det bliver til oxonium, og så får man sådan en syrerest, der hedder etanoat. Hvis man kigger på den her reaktion, vi starter med ligesom før, 5 etansyremolekyler inde i et glas vand. Når den her reaktion så sker, så modsat salpetersyren, så er det ikke alle etansyremolekyler, der laver den her reaktion. Det er faktisk kun en lille del af dem. Så i tegningen, vi har her, der kan I se, at der er det faktisk kun et enkelt af de her 5 molekyler, der laver den her reaktion, reagerer med et vandmolekyle, som så bliver omdannet til oxonium, og så bliver syren omdannet til syreresten etanoat. Og det er så det, som gør forskellen på stærke og svage syre, fordi at når vi senere hen skal hen og måle på vores syre og baser, så det, der bestemmer styrken, det er, hvor mange af de her oxonioner, der bliver dannet. Ikke bare, hvor mange molekyler man hælder ned i til at starte med, men altså, når man er færdig, så tæller man de her oxonioner. Så det betyder ganske kort fortalt, altså en syre, hvor alle molekylerne, man har ned i, alle syremolekylerne, afgiver deres hydroner af stærke syre, mens at syre, hvor det ikke er alle molekylerne, der afgiver deres hydroner, dem kalder man for svage syre. Det fuldstændig samme kan siges med baser. Det er så det modsatte tilfælde. Der handler det selvfølgelig om, at en stærk base, det er en base, hvor alle molekyler optager hydroner, og en svag base er en base, hvor det ikke er alle molekylerne, basemolekylerne, der optager hydroner. Så det var den video. I den næste video, der skal vi snakke om pH, og den kan ses her. Hvis man i øvrigt har lyst til at prøve at regne nogle opgaver, eller tage nogle quizzes, eller nogle simulationer, så kan man gå ind på gymnasiekemi.com, hvor man kan finde alle de her videoer, og hvor man også, som sagt, kan lave nogle opgaver til dem.